Jeg vil vise jer, hvordan jeg laver min yndlingsgrønne smoothie. Vi starter med at tage lidt diverse frugt. Der er noget mandarin og grønmelon og noget ananas. Så tager vi noget æblejuice, som er ufiltreret. Dækker frugten, så den også får lidt tid til at tørre op. Så tager vi en banan. Og så kommer vi til det grønne. Så tager vi lige en god håndfuld skyllet spinat, eventuelt en håndfuld nummer 2. Det er en rigtig god måde at få spist noget spinat på. Og så tager jeg og putter noget superfood i. Der er noget pollen her, som siges at indeholde samtlige næringsstoffer, som den menneskelige krop har brug for. Hvis man skal ud i ørkenen, så vil man bare tage et kilo pollen med og noget masse vand. Så der er noget maca her, som er en peruviansk rodfrugt, ligesom en kartoffel, og siges at være en adaptogen, det vil sige, at den gør kroppen i stand til at forbedre immunforsvaret og gøre den i stand til at omstille sig bedre. Og sidst så tager vi noget spirulina, som er en alge, som også indeholder super mange næringsstoffer. Og putter vi lidt mere æblejuice i. Og så sætter vi låg på og indstiller den på blenderen på smoothie-funktion. Og så har vi noget færdiglavet smoothie med grønt sprøjt over det hele. Og det var så, hvordan man lavede en grøn smoothie, som dækker dagens 6 grønne. Og i morgen vil vi vise, hvordan vi laver en rød smoothie.